Den var et lille barn her. Og det der godstog, det der holder der med det der diesellokomotiv, det kan jeg åbenbart ikke køre nogen steder. I Christian, det var jo. Jeg ved bare med det foto her. Så stopper toget her nu. Ja. Jeg skal lige ture igennem den her vej, lidt her med. Jeg har lidt til morgenen her med dig, filmerne. Det var lige en Sophia Loren, der står. En model af det, hende der skuespiller inde der. En sexbomben fra Italien. Sophia Loren. Ja. Luxus coupé for en person. Luxury compartment for one passenger. Mhm. Drømmen om luksus, the dream about luxury. Nej, du skal ikke til at løbe strøm, tør for strøm nu. Kom. Gare du Nord.
lige ind i det andet tog, vognen her. Den her lille her. Det er et gamle togvogn her, som ikke er så forfærdeligt gammel. Som jeg godt kan huske, at gik den. Det med, kan jeg godt huske. Det er ikke så forfærdeligt mange år siden, vi blev udrangeret det her togvogn her. Det er ikke så forfærdeligt mange år siden. Åh ja. Ja, det gik lige. Drømmen om frihed. The dream about freedom. Der er lyd af tog, der kører i højttalerne. The dream and the journey. The dream and the journey. Drømmen og rejsen.
Men nu mener I, det er nogen herinde, eller hvad? Ups, vi har desværre ikke fået rigtig trinløse tog endnu. Vi skal stadigvæk op ad sådan nogle trapper der. Nå, nu er der filmet i 10 minutter og 50 sekunder. Og lige en film her. Og ellers stop her. Det er ikke så forfærdeligt mange år siden, at sådan en vogn som den blev udrangeret. Jeg kan godt huske, som sagt, at jeg har kørt med den. Selv da jeg skulle over besøge noget familie over i Vestjylland. Så kørte jeg i sådan en togvogn der. IC3-togene, de kom først i drift i 1988. Eller faktisk rigtig i 1990. Så jeg kunne køre med sådan en type togvogn som den røde her. Flotte røde vogn. Nu står der DSB der. Danske statsbaner. Danske statsbaner. DSB. Danish State Railways. Nå, den er model 2, der drøjer rundt her. Der er en, der lige har trykket på knappen. Nej, jeg kan ikke komme ud her. Noget lidt MZ-lokomotiv, der kommer kørende der med nogle godsvogne. Og legetøj til hobby. For en ny lokomotiv, det med de der passagervogne, de røde passagervogne. Klokken nu. Klokken nu er nu. Kvart i tre. 14:45. Det er dronningens march. Det er dronningen, der er ved at indvige noget her. Det er en video her. Vi er filmet i 3 minutter nu. Stopper her. Der er et model af S-tog her. Som der ikke er nogen af her på filmen, men som der er. Der er lidt i Jylland, men som der jo er i København. Nå, jeg stopper. Og togene de har stoppet igen. Jeg tror lige på den der grønne knap der.
Thank you.